Moin og velkommen. I den her uge i uge 50 her på Engstrup Efterskole har vi musical uge. Ja, det kan vi godt lige klare af. Emnet for den her musical, det er Den Vilde Vest. Og vi har her på redaktionen valgt at sende nogle af vores unge rapportere ud i marken, for at de kan få skaffet noget information omkring de forskellige grupper. Og jeg har fået sendt Sandra afsted til performance, hvor hun skal ned og kigge på pigerne, der står og øver nogle flotte dansetrin. Og så skal jeg lige... Kan du høre mig, Sandra? Ja, jeg kan godt høre dig, Philip. Og jeg står her foran en performance, hvor danserne er i fuld gang med at øve dansene til musicalen. Og så siger vi, skal ind og se, hvad vi laver. Og jeg har lige været så heldig at få trykket Julia til siden. Og Julie, hvordan synes du, at vi er kommet i gang med musicalen? Vi er kommet rigtig godt i gang med musicalen. Vi har lagt to danser. Kan vi eventuelt få en sneak peek på et dansetrin, måske? Ja. Det var et spændende indslag, hvor det var, at I lige fik lært de små dansepiger lidt at kende og fik set lidt af deres trin, hvad de går og øver dernede. Men nu til de øvrige nyheder fra ind- og udland. Det vestkazakhstanske ringridningsforbund har netop offentliggjort af... Hvad siger du? Jeg har lige fået at vide, at der er sket noget mega spændende nede i Westernbyen, så vi stiller om til Julie Strauss. Hej, Philip. Som de fleste i Westernbyen nok allerede har lagt mærke til, har den her seddel hængt mange forskellige steder på skolen. Og jeg tror simpelthen, at jeg har været så heldig at spotte den eftersøgte Bitte, og jeg synes lige, vi skal gå nærmere ind og se, om det faktisk var ham. Ja, det er lige herovre, jeg har spottet Bitte, og vi skal være meget stille. De er i gang med at lave scene. Men nu ikke, vi lige kan forstyrre. Er det dig, der er eftersøgte Bitte? Jeg må desværre meddele, at Bitte han er stukket af, da vi konfronterede ham. Ingen aner, hvor han er blevet af. Nu skal vi tilbage til studiet til Philip. Hold da op, det var noget af en oplevelse, vi lige fik der. Uha, nu må vi se, om Bitte han stadigvæk er på fri fod i lang tid. Det må vi ikke håbe. Men tak for de, I så med i det første afsnit af Western-nyhederne. Det var den 7. december. Jeg hedder Philip Thalgaard, og vi ses.